Se godt på dette hul. Det er ikke noget almindeligt hul. Dette hul er stort nok til at bringe dig i kontakt med hele verden. Alt hvad det kræver af dig er et greb i lommen. Nu kan du få en GSM-mobiltelefon fra en krone og et Tele Danmark mobilabonnement for blot 199 kroner. Men skynd dig ned i Fona. Sidste chance er den 29. juni.